Har du nogle nye idéer til, hvordan man kan undervise i talkombinationer op til 10? Ja, jeg har et par idéer. Multiplikation er altid en svær ting at undervise i, men at have nogle tællere som disse her, gør det meget nemmere end dengang jeg brugte papstykker. Jeg kan hurtigt udfylde de 5 og vise børnene, hvordan 2 gange 5 ser ud. Hvis jeg vil gå et skridt videre, kan jeg også vise dem, hvordan 5 totaller ser ud. Det er en nem måde at vise børnene på, hvordan 5 totaller eller 2 femtaller ser ud. Og jeg kan endda bytte om på dem. En anden idé er den magiske taltunnel, som jeg trækker 5 igennem, og så bliver 5 til 6, eller 9, der ændrer sig til 10, hvis maskinens funktion er at lægge en til. Så lad os se, hvordan jeg gør det. Det handler blot om at kamuflere tallene.